Hvad er dit navn? Det er Claus. Tror du, krigen i Gaza har noget med religion at gøre? Ja. Ja. Ja, et eller andet sted. Ja. Det kunne da godt være. Hvad hedder det? Tror du, krigen i Gaza har noget med religion at gøre? Ja, vel også lidt. Det er meget svært at sige, men jo. Tror du, krigen i Gaza har noget med religion at gøre? Så vidt jeg har følt med i TV-avisen, så nej, det tror jeg sgu ikke. Ja, vi følger jo alle med i TV-avisen i øjeblikket. Vi har taget ud på Brønshøj Torv for at interviewe hverdagens danskere og høre deres mening om konflikterne i Gaza og Irak. Hvem synes du mest er ret til Gaza? Jøden eller palæstinenserne? Palæstinenserne. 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 Iskoldt. Synes du har ret til Gaza-striben? Jøden eller palæstinenserne? Gud, eller for helvede! Palæstina i mit hjerte, jøderne under min fod! Der er generelt stor enighed om, hvem af de to parter, der har ret til Gaza-striben. Der var der nogen, der lige skulle tænke sig lidt om, og andre havde deres helt egen holdning til problemet. Ja, det bliver det. Hvem synes I mest har ret til Gaza-striben? Jøderne eller palæstinenserne? Det synes jeg ikke er noget, man lige kan svare på. Nej, det Det er jo det hele problemet ligger i, at man ikke kan sige, hvem der har mest ret. Bare sige det lidt tydeligt til mig. Ja. Okay. Hvad hedder du? Jeg hedder... Det vil vi så prøve på. Det sidste spørgsmål var, hvad folk mente den rigtige begrundelse for at gå ind i Irak var. Hvad tror du det rigtige motiv var for at gå ind i Irak? Nogen synes det var olie og sådan. Irak? Ja. Det ved jeg ikke, men jeg tror det er meget på grund af olie. Ja. Tusind tak. Det var nok økonomisk, mener jeg. Ja. Tusind tak. Ej, magt du! Det er magt du! Og helvede, det er sgu magt du! Så sådan, hvad tror du er det rigtige motiv til at gå ind i Irak var? Det der, det var tak for sidst. Tak for sidst. Ja, fra amerikanernes side af. Ja. Altså nu nu skal jeg nok vise, hvad far man ikke kunne, det kan sønnen. Ja. Altså, det var totalt vanvittigt. Ja. Vi kan blive enige om, han skulle væk. Ja. Jeg har nemlig været dernede under ham, så okay. Jeg ved det om det. Men den måde det blev gjort på, nej. Ja. Det er dog ikke alle, som følger så meget med. Og man kan let blive forvirret af alle de informationer om konflikten. Det beviste Mads fra 8. klasse på Brønshøj Skole, da han udtalte sig om emnet. Hvad tror du det rigtige motiv var til at gå ind i Irak, var? Jamen, i gamle dage, der havde blevet israelerne, de blev taget til fange, og så gav de jøderne tog Israel tog jøderne til fange, og så var det og så tog Vi kan konkludere, at der er mange, der føler sympati med Palæstina. Men de fleste, som har oplevet 2. verdenskrig, dem på 80 og over, viste for det meste sympati med jøderne. I afslutter lige dette klip med at se vores reporter lære stave. Det var noget klar. Hvad hedder du? Mirzad. M-I-R-Z-A. Okay, hvordan? M-I-R-Z-A. Nogle gange, når man filmer på offentlig grund, kan der være nogle mennesker, som vil på tv. Se bare det her lille barn bag ved denne nydelige unge dame.